God aften. Ved nytårstid er vi igen på vej mod foråret. Min egen far sagde altid på denne tid af året, at nu har vi snart 2 somre foran os og kun 1 vinter. Kan vi så se frem til det nye år med forventning om noget positivt, eller skal vi møde det med bekymring, måske ligefrem med frygt? Naturligvis er der som altid grunde, der kalder bekymringen og frygten frem i vores sind. Men det er livsvigtigt, at vi ikke lader os lamme. Vi skal møde dem med åbne øjne, så vi kan værne os mod dem. Det gamle år forstærkede nogle nye problemer, som giver os grund til megen eftertanke. Vi blev for alvor klar over, hvilken svøbe den nye sygdom AIDS indebærer. Den har angrebet flere og flere og skabt en snigende frygt hos mange mennesker. Vi skal ikke lade os lamme af angsten for sygdommen, så vi forpester tilværelsen for os selv og vores medmennesker. Men vi skal sætte alle kræfter ind med et maksimum af reel og grundig oplysning om sygdommen. En oplysning, som ikke svækker vaksomheden over for risikoen der, hvor den er begrundet, men som samtidig kan fjerne frygten og mistænksomheden der, hvor den ikke har sin berettigelse. Angsten skal ikke lamme os i vort forhold til andre mennesker. Vi har oplevet et stigende alkoholmisbrug med dybe tragedier i kølvandet for 10.000 af mennesker. Her er der brug for en kraftig indsats socialt og psykologisk for at forebygge og helbrede, men uden forbudsmentalitet. Vi har set en uhyggelig bølge af meningsløs grov vold i vort land. Sandt nok er volden kun et middel, de forholdsvis få tyr til, men det er et samfundsproblem. I de grovere sager, hvor sagesløse mennesker overfaldes og lider fysisk skade, tror jeg, det var rigtigt, om voldsmændene blev dømt hurtigere og kom til at afsone straks derefter. Men bekæmpelse af volden er ikke blot et spørgsmål om strafferet og retspleje. I al samfundets materielle udvikling gennem de seneste årtier må vi have forsømt noget meget væsentligt. En del, vel især unge, har med rette eller urette følt sig forbigået, overset eller oplevet, at de ikke slog til. Og så slog de netop til med næver og våben, når de ville have deres vilje. Vi må finde veje til en ændret holdning, så man kan se forskel mellem ret og uret. Det er dybest set et spørgsmål om, at vi evner at udbrede respekten for vores medmennesker og for deres liv og helbred. Det er først og fremmest en opdrageropgave, som ingen af os kan slippe for at tage mere del i. Jeg tænker både på skolen, lærerne, forældre og søskende og de gode kammerater, som ikke må opgive de svagest udrustede. Samtidig må vi grundigt undersøge, om der er sociale, boligmæssige eller arbejdsmæssige grunde, som kan ændres, når de ligger til grund for, at nogle mennesker griber til vold mod andre. Jeg tror, vi alle er stærkt optaget af at komme bedre igennem med disse hjemlige, menneskelige problemer, end vi hidtil har evnet. Men så den store verden omkring os da. Skal vi frygte, eller kan vi håbe? Og hvad kan vi selv bidrage med? Jeg er fast overbevist om, at vi ikke har grund til at frygte krig i vores egen del af verden. Men glemme kan og skal vi ikke, at siden 1945 er der udkæmpet et 100-tal af krige i andre verdensdele, og millioner er dræbt. Vi kender alle sammen frygten for atomvåbnene, angsten for de rædsler, en atomkrig kunne udsætte menneskeheden for. Det er ikke en rædsel, vi skal undertrykke, for den er ægte og velbegrundet. At undgå atomkrig er den største opgave, vi mennesker er stillet overfor. Sådan føler jeg i det mindste. Men vi er også nødt til at gøre os klart, at det hele er jo ikke så let, at vi bare kan sige til Vesten eller til Østen, skrot så alle de missiler og gør det på én gang. Den realistiske vej er at nedbryde den gensidige mistillid og opbygge tillid til,
at begge parter vil respektere den andens fred og politiske selvbestemmelsesret. Mødet i Genève mellem Gorbatjov og Reagan var et første løfterigt skridt i retning af en mere tryg verden. Det gav ikke øjeblikkelige konkrete resultater, men det var en klar melding om, at en dialog nu er åbnet. Vi må alle bidrage til, at den ikke bliver lukket igen. Det er et positivt tegn, at USA og Sovjetunionen nu i FN's Sikkerhedsråd har kunnet finde hinanden i en fælles holdning over for den internationale gidseltagning. Vi i Danmark støtter oprigtigt alle bestræbelser for ægte og pålidelig afspænding med bevarelse af vores egen fred, selvbestemmelsesret og frihed. Men ikke for enhver pris. Vi som selv regner vores egen uafhængighed for umistelig, må aldrig lukke øjnene for Sovjetunionens umenneskelige besættelse af Afghanistan. I disse dage er det 6 år siden sovjetiske tropper invaderede dette fredelige land. Siden har de dræbt 100.000 med en ufattelig og hensynsløs brutalitet. Intet anstændigt menneske ville kunne hævde den parodi af en undskyldning, at det skete af hensyn til Sovjets egen sikkerhed. Samtidig har man skabt verdens største flygtningeproblem med 4 millioner fordrevne mennesker. Intet afspændingsbevis vil kunne være mere troværdigt for os, end at Sovjet trak sine invasionsstyrker ud af Afghanistan. Om 2 uger genoptager Folketinget sit arbejde efter juleferien. Politik er nu noget mærkeligt noget. Det tør jeg nok sige efter nogle år, hvor jeg har brugt al min tid derpå. Men hvad tænker mon da ikke vælgerne? Men så har jeg vist lov at svare, at det er jo befolkningen, som har givet os et så partiopsplittet Folketing. Rent personligt kan jeg egentlig godt lide et Folketing med mange partier. Det er dansk, det er frodigt, og det fordeler ansvaret og lægger det på mange skuldre. Det hjælper også til med at lære os, at der ikke findes nogen smarte eller geniale systemløsninger. Det gør der forresten heller ikke i de alt for mange fanatiske etpartisystemer, vi har i denne verden. Politik i Danmark er et hårdt slid, hvor mening brydes mod mening, og netop derfor ligger ekstremisme os så fjernt. Vi ved godt, at med politik og med indretning af samfundet bliver vi aldrig færdige. Der findes ingen perfekt slutløsning i et ægte folkestyre som vort, hvor idéerne og inspirationerne hele tiden er i bevægelse. Politik handler om at fastlægge de bedst tænkelige regler for menneskers liv med hinanden, deres rettigheder og forpligtelser over for hinanden. Vi har hver især vores egne forskellige politiske holdninger og idéer, men jeg tror oprigtigt talt, det bliver svært at finde et andet land, hvor befolkningen så stærkt som i Danmark vedkender sig samfundsudviklingen, og hvor de forskellige grupper i befolkningen trods alt er i så tæt harmoni med hinanden og står hinanden så nær. Vi vil helst, at Danmark skal være et ægte folkehjem, som de flest mulige holder af og vil værne om. Det første store emne, Folketinget skal tage stilling til i det nye år, er det europæiske fællesskabs fremtid. Netop i dag, 1. januar, indtræder Spanien og Portugal som nye medlemmer. Vi kan være glade og lykkelige over, at disse 2 gamle kulturlande nu som unge, men grundfæstede demokratier er med. Gennem 12 års medlemskab har Danmark fået rige muligheder i EF, og det har ikke stækket vor selvstændighed. Vi fik indflydelse i vores egen verdensdel. Først i det nye år må Danmark afgive sit svar til det forhandlingsresultat, der foreligger om EF's fremtid. De øvrige medlemslande ville utvivlsomt opfatte et dansk nej som et signal om, at Danmark nu var på vej til at forlade fællesskabet. Det ville de gøre, fordi forhandlingsresultatet ligger så tæt ved de synspunkter, som netop Danmark har forfægtet. Man kan undre sig over,
at de andre lande gennem de sidste halve års forhandlinger har været så lydhøre over for de danske synspunkter. Men vi står faktisk nu med et slutresultat, som på alle afgørende områder er næsten ufatteligt tæt på, hvad den danske regering og folketingsflertallet har lagt vægt på. Vi bevarer vetoretten, og vi afgiver ikke suverænitet. Mon ikke vi så skulle kende vor besøgelsestid. Nu analyserer vi de nærmeste uger videre på teksterne, men jeg kan ikke tro andet end, at det må slutte positivt. For Danmark vil fortsat være landet, som både politisk og økonomisk har det maksimale udbytte af at være med i det europæiske fællesskab. Vi kan godt slå fast, at det danske samfund har brugt året 1985 godt og positivt. Der er taget endnu et langt og solidt skridt bort fra afgrunden. Arbejdsløsheden er igennem året faldet med omkring 40.000 personer, og vi er midt i en 3-årsperiode, hvor der skabes over 140.000 nye jobs. Det er en særlig glæde, at vi vinder stærkt ind på ungdomsarbejdsløsheden. Om et par år vil det være arbejdsgiverne, der står i kø for at sikre sig unge medarbejdere, og det er godt. Underskuddet i statsfinanserne bevæger sig hurtigt ned mod nulpunktet. Det går stærkt med at få det gamle underskud i 80 milliarder størrelsen helt ud af verden, og det har med rette vakt stor respekt i udlandet. De samlede sociale udgifter i Danmark er i øvrigt ikke faldet de sidste 3 år, men der er nu færre borgere, som er nødt til at være sociale klienter, og det er da et sundhedstegn. Danmark er for alvor blevet et land med lav inflation. Priserne steg kun med 4% i år, og til næste år bliver det formentlig kun 2,5%. Det kommer lønmodtagerne til gode i form af forbedret realløn og endnu flere nye jobs. Den danske krone er stabil. Den lange rente er blevet encifret. Det er et stærkt incitament for alle, der vil sætte i gang og bygge noget op. Vi har et afgørende og uløst problem tilbage. Det er betalingsbalancen, der dels har været belastet af det høje indenlandske forbrug, og dels af den i sig selv glædeligt store import af investeringsgoder, som betyder ny produktion. Kort før jul gennemførte regeringen en afdæmpning af efterspørgselen i størrelsen 8 milliarder kroner. Man kan nu roligt regne med, at i 86 når vi omsider også den positive vending for betalingsbalancen. Men kunsten har jo været og er stadig at klare også dette problem, uden at sætte opsvinget og den bedre beskæftigelse over styr. Vor berømte landsmand, forfatteren Piet Hein, blev for nylig fejret på sin 80-årsdag. Jeg holder ikke mindst af dette lille, herlige Piet Hein Gruk. Pessimisterne er dog de reneste tåber. De tror på det modsatte af, hvad de håber. Nej, de optimister, som livet beror på, er dem, som tør håbe på noget, de tror på. Og jeg ønsker dem alle et godt nytår.